er total eye candy. Det er total eye candy, når Jas lige sender en omgang forårskruller ind her. Det er helt vildt fint i farverne. Altså, jamen, altså, vi kan jo lige starte med det her lille fine sæt, jeg har på. Sådan lidt hørmateriale, så sommerligt og lækkert. Og så er det jo så skønt i den her grønne farve med de her blomster på. Med shorts, knap, lynlås her. Lige elastik heroppe i lænden, så virkelig også dejligt at være i. Jeg er i størrelse small, og de går der sådan ja, midt på låret og sådan lidt løse i det. Og så den her fine lille jakke til, man kan jo også bruge det hver for sig. Men sådan fasonsyd, ikke sådan oversize eller noget, passer bare spot on. Og så en lille zebra lilla top indunder, også i størrelse small, bare så fint. Hej!